Velkommen i kassen med David Bjerre. Så er det tid til at snakke om tidsrejse, action, eventyret Timeline fra 2003. It's definitely a modern day bifocal lens. I know. And bifocals weren't invented until the mid-1700s. About the hole only opened up today, Stern. Yeah. There's definitely been nobody down that chamber before Kate and I. And if you think that's weird, you're gonna love this. What is this? It's one of the documents you found in the hole today. It's basically just a simple list of the things that were stored in there. Nothing special. And then I found this. Look. The professor. Help me. E.A. Johnston. 4-2-13-57. 13-57. E.A. Johnston. I cross-matched the signatures. It's definitely his handwriting. But he's only been gone for 2 days. I mean, your father wrote that, but he wrote it 600 years ago. Der er gået et eller andet helt galt her. Vi starter vores historie med at se en mand, der flygter gennem en skov. Han bliver jaget af sådan en god gammeldags ridder med rustning på en hest og alt det her løjse. Og det er åbenlyst, at vi er for flere hundrede år siden, eller tilbage i tiden. Pludselig så dukker manden op i nutiden, midt på en landevej. Han kollapser og bliver taget til hospitalet, og her kan lægerne sådan konstatere, at hans krop nærmest er ved at falde fra hinanden på sådan celleniveau. Manden kommer fra et firma kaldet ITC, International Technology Corporation, og de har gang i nogle skumle ting. Nå, efter den etablering her i Timeline, så er det, vi møder vores egentlige helte i historien, en gruppe arkeologer. Jamen, naturligvis er de heltene. Professor Johnson og hans team er ligesom de folk, vi følger. De er i gang med en udgravning i Frankrig, og deres udgravning er finansieret af ITC. Og deres pengemænd har sådan besynderlige, præcise informationer om, hvor de her arkeologer skal grave. Og for at gøre en lang historie kort, så viser det sig, at ITC har en slags tidsmaskine. Eller rettere, de har opdaget et ormehul i tiden, sådan en forbindelse mellem fortiden og nutiden. Og ved hjælp af et eller andet teknologihalløj, så kan de altså sende folk tilbage i tiden til 1357. Kun det tidspunkt og kun det sted. Men nu er der gået et eller andet galt, og det er jo naturligvis ikke så godt. Uden at fortælle sine kollegaer noget som helst, så har professor Johnson, der som ligesom står i spidsen for de arkeologer, han er gået til møde med ITC, og så har han indvilliget at rejse tilbage i tiden for at tjekke ud, hvad det er, de laver. Og så er der sket et eller andet, fordi han er ikke kommet tilbage igen som aftalt. Og det er så her, at ITC-bagmanden Robert Doniger, han henvender sig til professorens søn Chris og de resterende arkeologer, og så overtaler han dem til at rejse tilbage til fortiden for at hente professoren hjem igen. De siger ja, og pludselig befinder de sig i år 1357. De er havnet sådan midt i en konflikt mellem franskmændene og englænderne, der er optræk til sådan et afgørende slag mellem de her to hære. Og vores helte har så ganske få timer til at finde professoren og bringe ham tilbage igen, før de også strander i fortiden, og før de havner midt i det her kæmpe slag, som er på vej. Og det er simpelthen historien i Timeline. Filmen er instrueret af Richard Donner, og det er jo hans næst sidste film, indtil videre i hvert fald. Han lavede 16 Blocks i 2006, så lavede han Timeline her i 2003, og den lavede han efter en 5 års pause, før det lavede han Lethal Weapon 4 i 1998. Så han er jo ikke en helt produktiv herre mere, men han har også været deroppe af i årene. Filmen er baseret på en roman af Michael Crichton, og jeg mener om, det er ikke en af dem, jeg har læst, så det skal jeg ikke gøre mig synderligt klog på. Rollelisten er vanvittig, fordi alle i den her rolleliste, der har replikker, er nærmest kendte. Vi starter selvfølgelig med Paul Walker som Chris, altså professorens søn, som ligesom står i spidsen for de folk, der tager tilbage til fortiden. Og ham kender vi jo fra Fast and Furious-filmen og alt det aløjse, vi har fat i ham i kassen adskillige gange. Det er fint nok. Det var helten Chris, Paul Walker. Den unge pige, som han, eller
dame, som han er forelsket i, eller som han er lidt lun på af arkeologerne der. Kate hedder hun, bliver spillet af Frances O'Connor. Og det er hende, der var moren i Artificial Intelligence AI, altså Spielbergs film. Så det er fint nok, hun er sød. Som de andre medlemmer på teamet der, der har vi blandt andet Gerard Butler, der spiller Andre Merrick. Og det er jo ligesom, han var jo med i Lara Croft, toeren i 2003, samme år. Så han er ikke rigtig blevet stor superstjerne endnu. Han laver 300, tre år efter, hvor han, jeg synes ligesom, det jeg vil påstå, er hans store gennembrud. Og Merrick, som den karakter, som Gerard Butler spiller, er sådan den romantiske type, der elsker de her gamle historier om, hvad der skete dengang i riddertiden og sådan noget. Og han er meget fascineret af hende der, der hedder Lady Clare, som man har fundet en grav til og sådan noget. Og speaking of which, så støtter de naturligvis ind i Lady Clare undervejs. Og hun bliver spillet af Anna Friel, som mange måske kender fra Pushing Daisies. Hun er også vildt cute. Som Frank Gordon, der ligesom er lederen af den professionelle hardcore militærtype, der ligesom leder turen tilbage til fortiden, der har vi Neil McDonough, og det er jo ham, som man har set i adskillige film, tv-serier og sådan noget, blandt andet Minority Report er han med i. Så det er fint nok, men der er flere kendte med på den her rolleliste. Professor Johnson bliver spillet af Billy Connolly, der er samme år som den her laver Last Samurai i øvrigt. Vi har pengemanden Robert Doniger, som bliver spillet af David Thewlis, som man måske husker fra Dragonheart for eksempel. Hans teknologitrollmand Stephen Kramer bliver spillet af Matt Craver. Craven, som jo har været med i sådan noget som Crimson Tide, var meget produktiv i 90'erne, han dukkede op i alle mulige cool ting dengang, så hans ansigt kender man 100%. Josh, der er den eneste fra de her arkeologer, der ikke tør tage med til fortiden, og derfor bliver tilbage og forsøger at holde styr på tingene derhjemme. Han bliver spillet af Ethan Embry, som vi har fat i forbindelse med Empire Records, det var han, der spillede Mark with a K i den. Men, og der er flere folk, fordi de folk, der er tilbage i fortiden, kender vi nemlig også. Lord Oliver, der er leder af englændernes hær, bliver spillet af Michael Sheen, som jo dukker op i alle mulige ting, men blandt Twilight, New Moon er han jo med i. Og som Lord Arnaud, som jo er lederen af franskmændene, der har vi Lambert Wilson, som samme år som denne her film spiller Merovingian i Matrix Reloaded og 3'eren. Og som en af det må være Lord Olivers mænd, der har vi Martin Sokas, som en af hans undersåtter. Og ham har vi jo allerede haft fat i forbindelse med Triple X, hvor han spillede bad guyen i den, og så han Trevor Goodchild i Aeon Flux. Men det er stort set alle de folk, der har replikker i filmen, og de er som sagt alle sammen kendte. Det er lidt fascinerende, når man ser sådan en film her, men det er jo meget godt. Nogle af dem er før, de blev kendte, og andre er sikkert bare lukket med, fordi Richard Donner, han er jo en super cool dude, og hvem vil ikke lave en Richard Donner ridderfilm? This is the prototype. The prototype, so you mean that thing that we just passed? Exactly. It's the real thing. Yes. And we gave it 1,000 times more power. And we tried to send something from our lab here in New Mexico to a twin machine at a lab in New York City. Now here's the interesting part. The package never arrived at its destination. A few hours later, it just suddenly showed up back here. Wait a minute. So if it went missing between New Mexico and New York, where did it go in the meantime? We asked the same question. We didn't know. So we sent out a camera over and over again. And we got back photos of the same location, a hillside with trees. And that's when Mr. Doniger made the brilliant decision to point the camera straight up. So once we cross-referenced star charts to the horizon, we realized that the camera was not only in the wrong place, but it was in the wrong time. So what does that mean? It means the camera was taking photographs of a wilderness near Castlegard, France in the year 1357. Lad os starte ved slutningen. Timeline var en dundrende fiasko. Kritikerne havde den, publikum havde den. Den indtjente 44 millioner dollars på verdensplan, men den kostede 80. Så det. Jeg mindes også, at der blev gjort rimelig meget nar af den, dengang den havde premiere. Og jeg tror også, der gik mange år, før jeg rent faktisk fik den set. Jeg kan ikke huske, hvornår jeg så den første gang, men det var sent.
Og indrømmer også blankt, at timeline her starter lidt underligt. Scenerne i starten føles nærmest som en montage. Det føles som et resume af forrige episode. Og det er også bare åbenbart en af de ting, de kæmpede med undervejs i produktionen. Starten blev klippet om adskillige gange. Hele filmen blev klippet om mange gange. Så mange gange, at man blev nødt til at fyre komponisten og hyre eller få en ny komponist på til at lave et nyt score, fordi man simpelthen ikke kunne bruge det gamle mere. Men altså de her ændringer undervejs forklarer, hvorfor starten føles så underlig. Det forklarer også, hvorfor der er blevet sprunget over nogle underlige ting i starten. Det er en lille smule uklart, hvad der sker med en af karaktererne. Sådan noget. Det falder først på plads lidt senere og sådan noget. Det er lidt spøjs start, også fordi filmen skider fuldstændig på forklaringerne bag det her tidsrejsekoncept. Altså, den kunne ikke være mere ligeglad med de der tekniske og praktiske forklaringer omkring tidsrejsekonceptet. De videnskabelige aspekter af den del af historien er nærmest fuldstændig ignoreret. Det er sådan noget med, bla bla, tidsrejse, ormehul, ja, fint nok, lad os bare komme afsted. Det er som om timeline ræser afsted gennem sine indledende faser. Og det går så hurtigt, at det overrasker mig altså ikke, hvis folk falder af her i starten, fordi det er ikke synderligt kønt. Men pointen med at få streamlinet starten og få klippet den ned, er naturligvis, at vi skal hen til the good stuff. Og hvad er the good stuff så? Jamen, det er jo alt det, der foregår i 1300-tallet. Det er der, timeline vil hen, og den vil hurtigt hen til det. Den vil have riddere og rustninger og borge og kæmpe slag og sådan noget. Og det får den. Det får den absolut. Og fordi sådan er, når først vores helte er havnet der i fortiden, så synes jeg rent faktisk, at timeline finder sine ben ret hurtigt. Den forvandler sig til noget, der bedst kan beskrives som sådan en god gammeldags søndag eftermiddag adventure-historie. Vores helte er havnet her i fortiden, og de må bruge deres opfindsomhed for at overleve. Det her relativt store team, der bliver sendt tilbage, bliver splittet op og må arbejde på forskellige ting og sådan noget. Og vi ser det historien fra forskellige vinkler hele tiden. Og det holder det hele sådan interessant og holder det kørende og skaber en god fremdrift i historien. Og hele historien er bundet ind i en god deadline. For det første er der den teknologiske deadline. Der er 6 timer, inden de skal nå komme tilbage inden 6 timer. Og igen, den får ikke forklaret særlig godt, hvad det er, der sker så. Men de er nok strandet, så hvis ikke de når at komme tilbage inden de 6 timer der. Som alt andet med teknologisnak her i timeline, så er den altså ligeglad med detaljerne omkring, hvorfor den deadline er der og sådan noget. Det giver overhovedet ikke nogen mening, at den deadline er der, og den bliver heller ikke på nogen måde overholdt. Så lad os glemme den et øjeblik. Fidusen anime, filmen har en anden deadline. Vi bevæger os nemlig mod det her store slag mellem englænderne og franskmændene, og vores helte havner som sagt på begge sider af den her konflikt. De ved fra historien, fra historiebøgerne, at det her er den aften, den dag de er der, den aften, der hører til den dag der. Det er det tidspunkt, hvor området simpelthen bliver fuldstændig jævnet med jorden i et kæmpe slag. Så det er deres rigtige deadline. Det er den deadline, som filmen reelt er interesseret i. Det store slag mellem de her to hære. Hvilket naturligvis også virker så meget bedre end en eller anden nedtælling på et eller andet ur. Det er meget mere cool, at vi har den her deadline, der er, at de skal væk, inden det her slag forvandler alt til et flammehav. Og undervejs i historien, så synes jeg rent faktisk, der er godt gang i den. Der er tale om sådan et let forståeligt plot. Altså, vi skal tilbage til fortiden, hente professoren, done deal. Det er tydeligt, hvad der er på spil. Hvis de ikke når deres deadline, så bliver de hængende i fortiden. Fair nok, det kan vi alle sammen forstå, det er ikke godt. Og hele showet bevæger sig altså mod det her tydelige mål. Der bliver helt klart lagt op til, at det her historiske slag skal være vores finale i filmen. Og det fungerer bare skide godt. Altså, normalt er jeg ikke så vild med den her slags historie. Jeg er ikke til det der med ridder og borger og sværkampe og flammende pile og sådan noget. Men det virker sgu her. Det må jeg altså indrømme. Og grunden til, at timeline falder i min smag, synes jeg, eller tror jeg, det er,
at den har fødderne på jorden. Den er ikke det her science fiction tidsrejse koncept, som virker for uoverskuelig. Den er interesseret i de her helte, der bliver fanget midt i et slag, og den har fødderne på jorden, og det er alt sammen realistisk og vedkommende og nærværende og sådan noget. Og det er jo selvfølgelig fordi, eller delvis fordi, at Richard Donner, han bare ignorerer al den her teknologisnak. Han er ligeglad med tidsrejsekonceptet, for at sige det lige ud. Og så er det på grund af måden, han sådan rent praktisk og visuelt fortæller den her historie på. Altså, det er meget sjovt, at vi er i 2003, når den her film har premiere. Det er jo samme år, som Lord of the Rings Return of the King havde premiere. Og den film er jo fuld af, og de foregående to film i serien, er jo fuld af de her storslåede kampscener med tusinder af mænd og kæmpe hære og alt det løjse. Men de føles jo, alle de tre Lord of the Rings film, føles jo kunstige. Ligesom om man kan mærke, at alt, eller mange, meget i filmen, er digitalt manipuleret. De store hære ser ikke ud, som om de er der, og de ser ikke ud, som om de består af rigtige mennesker. Og hele trilogien, Lord of the Rings-trilogien, har jo det her kunstige CGI-look. Det har Timeline ikke. Det synes jeg er noget af det, der er charmerende ved den. Den føles realistisk. Det her, det er statister i kostymer. Det er ikke computersimuleringer. Og der er heste, og der er ild, og der er blod, og mudder, og sved, og tårer, og sådan noget. Og der er de her brutale kampe med de her store, tunge sværd, som vi kender fra riddertiden. Der er ikke sådan noget med kung fu og folk, der springer gennem luften i slow motion. Hermed ikke sagt, at der ikke er computereffekter og visuelle effekter i Timeline. Det er der absolut. De omkøbet lavet af Industrial Light Magic. Men Richard Donner, han er virkelig god til at bruge visuelle effekter på de rigtige tidspunkter, og han har sådan nogle de rigtige money shots, der viser nogle af de her hære, og viser nogle af de her borge og sådan noget, og han sovser ikke rundt i CGI og urealistiske skud. Man kunne sige, at filmen her føles en lille smule gammeldags, men jeg tror hellere, jeg vil bruge et andet ord på den. Jeg synes, den virker klassisk. Der er sådan en vidunderlig rustik stil i filmen. Det er sådan, han har valgt at køre den, Richard Donner. Og på den måde, så synes jeg, den føles anderledes ægte. I hvert fald i forhold til mange moderne film, der får det her CGI-look. Og jeg tror også, det er derfor, jeg sådan kan acceptere den her ridder- og borgerhistorie og sådan noget, og svære kampe og det her. Fordi det føles realistisk, og det føles ægte. Efter sigende så havde forfatteren Michael Crichton åbenbart Timeline. Og jeg forstår godt, hvis man ikke bryder sig om filmen, specielt fordi starten ikke er skide imponerende. Men jeg synes, altså når først historien kommer i gang, og vi lige kommer over de indledende faser der, så synes jeg rent faktisk, Timeline fungerer. Det ender med at blive et underholdende eventyr. Og bevares det er kun for folk, der er til den type old school eventyr, hvis man kan lide ideen om tidsrejse og teknologi og paradokser og timelines og multiuniverser, alt det her løjse. Hvis man finder den del af historien fascinerende, så skal man bare ikke se Timeline, så er det ikke den film, man skal se. Så har jeg i stedet for nogle andre fremragende tidsrejsefilm, man kan se, som jeg har anmeldt her i kassen. Altså jeg kunne for eksempel anbefale sådan noget som Synchronicity, eller Timelapse, eller Predestination. Hvis det er tidsrejse, man er fat i, så er det de film, man skal se. Men hvis man har lyst til et old school adventure, så skal man se Timeline. Timeline kan lejes på diverse VOD-platforme, blandt andet amerikansk iTunes. Der er også en spansk Blu-ray ude med en times ekstra materiale. Jeg ved ikke, om de få franske replikker i filmen rent faktisk er oversat til engelsk på den spanske Blu-ray, men hvis de ikke er, så er det okay til at leve med, tror jeg. Gå ind på ikassenshow.dk for at se billeder fra filmen. Der kan du også abonnere på dette show og sende besked til undertegnet. Du lytter til I Kassen med David Bjerre.